Og så alle sammen, velkommen tilbage til endnu en ny video her på min kanal. Det vi simpelthen skal lave i dag, det er, at vi skal skifte variatoren på min scooter. Fordi at jeg har fået sådan en her fra Speedline af, så ja, det bliver mega grineren. Der er 5 grams ruller i den, så ja, det er vist en standard en, skulle det gerne være. Der er link til deres hjemmeside nede i beskrivelsen. Så ja, jeg tænker bare, at vi skal komme om til min scooter, og så skal vi bare i gang med at skifte den. Så ja. Og sidst der fik vi jo lige sådan en her fra Speedline, sådan en skål her, magnetskål, så den bruger vi til skruerne med her, til at smide dem i, så vi ikke mister dem, så det er bare super lækker. Google Maps, og så sidder jeg på dadler. Nu skal vi have variatoren af, og det gør vi med sådan en her. Så det er bare at sætte den på. Og så har vi bolden her. Jeg slukker det lige her. Og så skal vi bare have skilt det her. Der har vi den der. Den der. Så har vi selve variatoren herinde. Det er den her. Lifehack. Og så har vi bøsningen her. Så det er simpelthen det, vi skal have en ny af. Og den nye, den finder vi lige her. Så den skal vi lige overpakke over snakket op. Nå. Så fik vi åbnet for lortet, så nu skal vi bare have den nu i. Hvad er det her? Hvor fanden blev bøsningen af? Det kan lige der være skidt uden. Så har vi bøsningen her. Så har vi det der... Det er forskelligt sådan ting. Sådan noget. Prøver vi lige at tage variatorlåget af. Så lige se på rullerne her. Ej, det er smart. Det her, det er jo så 5 grams ruller. Der kan man så se, at der står, at det er 15 gange 12. Det er sådan størrelsen på dem, og så 5 gram, så det er smart, at man ikke skal til at veje dem for at finde ud af, hvilken gram ruller det er. Det er ikke, den her. Så det er sgu da lækkert nok, det her. Så lad os gå over og få lortet monteret. Så har vi den nye variator her, bøsningen her, så der skal vi ellers bare have det samlet, og den sætter man lige heromme. Og så skal det her låg være indad, så vi får den der lukkede side herude. Så er det ellers bare at smække den på her. Og det er så her skiven, den plejer at sidde. Jeg kan lige prøve at sende her ind. Det er så skiven, den her. Det er begrænsningsskiven, der gør, at den kun kører 30. Så hvis man skal have den på, så skal den sidde herinde. Ja, det er så lige weekend nu her, så den skal jeg ikke have i. Men ja, så er det ellers bare at samle igen. Sæt remmen ud over igen. Der er meget pis. Nå, så skal vi bare have det sidste sat på her. Med den der. Sådan der. Så skal vi bare have den her sat på her, og så lige skrue den. Så er den lidt vist ikke nogen steder. Men nu har jeg simpelthen fået sat den på, så nu skal vi bare have variatorskjoldet på igen. Og så har vi det gamle variatorsovs-sæt, der ligger der. Så nu skal vi bare have det her sat på igen. Så det gør vi bare lige hurtigt. Jeg er ked af, at det ligner pis lige nu, men det er fordi mit objektiv det er rimelig dukket. Jeg ved ikke lige, hvad der sker. Men jeg er lige hjemme med Markus nu her. Og vi fik sat variatoren på, og den kører bare som en drøm, så det er pisse fedt. Men ja, jeg vil bare sige tusind tak, fordi I gad så med på den her video. Du skal smide et like og tjekke mine sociale medier ud, og så ses vi bare i min næste video. Hej hej.